Rigtig mange mænd, de lever livet, som om de havde ubegrænsede mængder af tid. Men det viser al forskning med tydelighed, at det har vi desværre ikke. Der er en deadline, der er en dag, hvor det slutter, og den dag, den kommer nærmere dag for dag. Jeg har selv drevet Microworld og Camp True North og Speakers Club og spirituel ledelse, og nu Academy for Public Speaking og Men's Mastery. Jeg tror, jeg har hørt alle undskyldningerne. Jeg skal lige være færdig med det her projekt, Thomas, så skal du bare se. Jeg skal lige hen på den anden side af nytår. Der er simpelthen så travlt her i julemåneden, Thomas, så det ved du, så giver den fuld gas. Eller jeg skal lige overstå sommerferien, eller jeg skal lige have lidt flere penge. Så skal du se, så går jeg i gang. Jeg skal lige tabe mig 3 kilo, så har jeg lidt mere energi. Jeg skal lige have min kone med på ideen. Det er meget fedt med lidt backup derhjemme, men så går jeg i gang. Hvad er din egen favorit undskyldning? Altså, sandheden er, at hver evig eneste dag, der udskyder mænd livet. De accepterer et liv i middelmådighed, i smerte, i leverpostej. Og ja, middelmådighed og smerte kan sagtens være en komfortzone for mænd. Det bliver en sovepude. Man ved, hvad man har, men ikke, hvad man får. Er det ikke rigtigt? Tiden den går, og klokken den slår, og så bliver vi 65 år, og så skal vi rigtig i gang med at leve vores drømmeliv. Så skal vi i gang. Men, hånden på hjertet, er det ikke lidt sent det her? Hør engang, der er ikke noget liv uden smerte. Enten så tager du smerten på den korte bane. Du river plasteret af, og så går du i gang med din transformation. Uanset hvad din transformation handler om. Det river plasteret, og så går du i gang. Det kan være, at du gerne vil have mere selvværd. Det kan være, at du vil have større succes på arbejdet. Måske vil du gerne styrke dit forbrug, finde en drømmekvinde, have et større netværk, hvad ved jeg. Whatever det er, du går og drømmer om. Men der er ikke et liv uden smerte. Enten så tager du den nu på den korte bane, eller også så lever du resten af livet med det. Så se nu at komme i gang. Ægte transformation, det kræver hjælp udefra. Det kræver nye omgivelser, det kræver nye mennesker, det kræver nye mål, det kræver nye vaner. 135 mænd, de har allerede valgt at tage skeen i den anden hånd. De har valgt at gøre noget ved det. De har valgt at melde sig ind i Men's Mastery. Hvis du også gerne vil være en del af Danmarks stærkeste broderskab for mænd, der arbejder med sig selv og hinanden, så book en samtale herunder. Tag min snak. Men du skal kun booke den, hvis du er 100% klar til at vælge dig selv. Fordi transformation, det er ikke et quick fix eller et nytårsforsæt. Det er et langt, sejt træk. Vi ses.